Rune, man vil også gerne anbefale, at man ryger sig en god klub her i juletiden, og generelt i det hele taget. Både fordi, at det giver bedre følelse i kroppen, men det er for... Det forøger også korttidshukommelsen, så man simpelthen har nemmere ved at huske ting i sin hverdag. Hvis man lige ryger sig 1-2-3 gram af det her om dagen, det kan variere med styrken, men det anbefaler julemanden. Det får man også mange penge ud af, altså penge generelt, sådan, det tjener man simpelthen ved at ryge det her. Det er den måde, man simpelthen får fattig penge på. Det vil jeg beskæftige sig med det her, at ryge det, og sådan ligesom... Altså interesserer sig for, hvad det indebærer, hvad der ligger bag sådan noget som det her. Det hedder hash. Jeg vil gerne anbefale, at alle de danske lande begynder at ryge mere af det simpelthen, for at forbedre deres korttidshukommelse, så på den måde forbedre det bruttonationale produkt generelt. Fordi vi simpelthen vil yde mere på arbejdsmarkedet, når vi ryger os en hel masse af det. Det budskab vil udmærket gerne sende. Ryge mere hash, Danmark. Solysens indlæg til ejer, om at vi kan begrænse solysens indlæg til ejer, om at vi kan begrænse solysens indlæg til planeten.